2, Er I klar til at hoppe ned? 1 nu. Skål. Holy shit. Martin, du er sindssygt. Mm. Hvor er der en pæn stærk, den der, mand. Jeg spiser en skorpion. Hold da kæft, mand. Og nu kommer den. Ja. It's a train. Jeg dør. Skal jeg mælk? Ja. Jeg dør. Min tunge. Ej, nu er jeg helt... Oh my god. Den er slem. Slem mod en anden lort. Ej. Ej, Martin. Oh my god. Ej. Ej. Her, mand. Det går ondt i halsen. Hvor lang tid går der normalt, Martin? Jeg ved ikke, 5 minutter. En time. Ej, det er løgn. Det er godt. Min tunge er totalt lammet. Ej, det er slemt. Det er godt. Ej, hvor er det sindssygt. Jeg tror bare, vi stopper her. Kan I have det godt alle sammen?